Hej alle sammen. Hej. I dag med mig og min bedste veninde Emma vil lave et bedste veninde tag. Jeg skal også tænke, jeg kan da flikke mere. Ja. Ja, og vi har fået mange spørgsmål, så lad os bare gå i gang. Okay. Det første er fra Camilla. Hvad synes jeg om mit udseende fra 1 til 10? 9. 10. Rigtig smuk. Pretty. Puha. Chili. Chili, du har slået. Det var hund, eller min hund. Vores hund. Brutter, hilser. Helt klart. Godt. Okay. Og den anden er også fra Camilla. Er I bedste venner? Ja, det er vi. Og den sidste, og har I en kæreste? Nej, desværre. Ja. Man bliver spurgt mange gange, ikke? Ja. Okay. Og så er der fra... Så er der... Ja, hvad med jeg kan lide. Så er der fra Laura. Hvad synes I om mig? Hvad synes I om hende? Hun er sød. Hun er meget overgivet nogle gange. Ja. Perfekt. Og så elsker jeg din trøje. Hun er så dejlig. Check. Ej, jeg kan ikke sige det. Jeg vil ikke sige det. Okay. Det fik jeg lige. Nå. 3 ting, I hader af mig, har vi også fået ved Laura. Det bliver svært. At du shopper hele tiden. Det er så ondt. Og så er det... Ej, jeg ved, jeg kan ikke sige flere ting. Kan du? Nej. Så lad os gå videre, fordi vi har pænt mange spørgsmål. Ja. Og så har vi fået en hel masse fra Elias, altså sådan rigtig mange. Okay. God til at stille spørgsmål. Ja, okay. Den første. Hvad synes I om mig? Du pisser sjov. Ja, han er meget mærkelig. Og så er det krøller. Nej, okay. Og så, hvad vil jeres bedste veninder? Min anden. Okay. Hvad tænder jeg mest op på en abe, tror jeg? Nej, jeg forstår slet ikke spørgsmålet. Nej, det gør jeg heller ikke. Glæder jeg til musicalen? Jeg ved ikke, hvad for en musical. Den der, når 9. klasserne går ud, så viser de jo altid det der, og det... De er gået ud. Ja, de nye. Den der musical, der kommer. Nå, ja, det gør vi. Okay, pizza eller burger? Puha. Gud, din lortehund. Ja, fordi hun stikker jo. Vi er nødt til at lufte ud, og lugter så meget af hundeprutter. Puha. Ja. Okay. Og så, ja. Pizza eller burger? Jeg kan ikke vælge. Pizza. Altså, hvis det er Burger Kings burger, så kan jeg bedst lide burger. Pizza. Hvorfor kan aber godt lide bananer? Hvor skal vi vide det fra? Det ved jeg ikke. Har jeg ikke bare et smukt vindue? Nej. Okay. Smukt. Det bliver 2. Nej. Lige meget. Det er bare et vindue. Ja, okay. Er I god til Just Dance? Ja. Meget. Mega Den meget. der Justin Bieber og... Carly Rae Jepsen. Ja. Okay. Og så kommer der også med en mega mærkelig spørgsmål. Hvad elsker I ved Bente? Jeg kender ikke nogen, der hedder Bente. Jo, det er hende, der er den sure på skolen. Ej, det skulle jeg ikke have sagt. Nå, der er en sur Bente på skolen. Jeg håber ikke, hun er jul. Ja, okay. Kan du ikke huske hende der Bente, som de har? Jo, jeg ved det godt. Hende der med en irriterende stemme. Ja. Er I gået til vandpolo? Pissegod. Jeg har altid spillet det. Men det er pissegod. Nej. Pissegod. Okay. Vi kan godt lave det selv. Vi har sådan et mål. Så laver jeg mange spørgsmål. Ja, han laver rigtig mange spørgsmål. Hvad synes I om en sofa med pink puder? Ja. Ja, det er rigtig godt. Fedt. Hund eller kat? Hund. Puder. Ja. Bedste ven? Drengeven, tror jeg, han mener. Ved jeg ikke. Nikolaj. Lukas. Ja. Nej, ikke Lukas. Puder. Ej, jeg tror nok, det er... Ej, jeg synes også, du er meget sød. Elias. Elias er også meget sjov. Ja. Okay, 4. Og Nikolaj. 4. Nikolaj. Ikke Lukas. Ja, men Lukas og Niklas og Elias. Ja. Nej, jeg tror nok, det er Nikolaj. Der var ikke lige Elias, Niklas og
Så er det også meget sjovt. Ja, Søren. Ja. Jeg kender ham ikke så godt. Nå, okay. Bedste veninde eller veninder, det har vi svaret på. Nå, altså veninder, det er noget. Dig, altså mine, dig. Signe. Vi har sådan en pigegruppe på 5. Ja, Malle, Fritze. Ja, og os 2. Ja. Ja, og så altid gaver til hinanden. Og så Celine. Og Majsi. Ja. Og Mig er ikke så meget. Ja, hun er ikke så meget sammen med hun er min bedste venner. Så Laura. Ja. Ja, okay. Yndlingsfarve, pink. Pink. Hvad er jeres livret? Burger King. Nej. Det er pandekager med is, og det vil lige fået. Ej, men ja, pandekager med is, Burger King og pomfritter. Ej, så skal det være Twisters. Twisters. Hvad fuck er Twisters? Det smager så godt. Har du aldrig smagt Twisters? Nej. Ej, hvor mærkeligt. Det smager bare så godt. Det er så mærkeligt. Kan I lide nogen? Nej. Og så, hvorfor går du så meget i Netto, Rosa? Hvorfor? Jeg går ikke meget i Netto. Det er min mor og far, der altid køber i Netto. Ja, hvorfor køber I så meget i Netto? Fordi en butik skulle jeg ellers købe i, ikke i Rema. Hvorfor ikke Rema? Superbrusen. Ej. Superbrusen ligger langt. Bilka. Ej, det ligger langt. Ja. Det er fordi, vi elsker Netto. Ja. Netto er altid billigt. Yndlingsbutik. Netto. Ej, det er men H&M. sådan tøjbutik. Ja, H&M. De har H&M. sådan noget skram. Det er bare så godt. Ja. Hvad har jeg her? Nå, det er bare mit hår. Okay, har I et idol, hvis jeg er hvem? Ja, jeg har et. Hvad har du? Nu ved jeg ikke. Hvad Jeg har Netto-hunden. Ej, Hannah Montana. Ej. Svampebob. Svampebob, firkant. Svampebob, firkant. Svampebob og Peter Plys. Det er bare bedst. Peter Plys. Godt. Og, Har vi flere? Jo, vi har dem. Ja. Så har Clara spurgt, det er vores fodboldhold, hvad de så pige. Der har spurgt, hvad vil I sige, hvis I stoppede til fodbold? Vil I komme efter dig med en motorsav? Okay, den her finger, den får du op et vist sted. Ej, seriøst, lad være. Og skriv på sådan lige face på dig. Vi kan tage en pistol. Vores håndpistol! Lad os se, om vi har flere. Jeg tror, vi skal blive flere. Har vi flere? Vi ser lige, vi har flere. Ja. Vi fandt nogle flere. Ja, okay. Yes. Der er ikke så mange, ja. Okay, hvad er det klammeste, vi har spist? Kaffe med is. Nej, is med kaffe. Eddikechips. Det er Roses yndlingstips, ikke også? Det er så klamt. Jeg det er sådan det lyder klamt, men det smager vildt godt. Det er sådan meget surt, stærkt, surt. Det er så klamt. Lad være med at spise det, hvis det er film. Man kan kun få dem i udlandet. Det er så klamt. I Bilka skulle der også. Det er næsten også i udlandet. Nej. Okay, hvem har den største røv? Det er du. Nej, du har den største røv. Nå, okay. Hvem har den største røv? Sådan der. Nej, min er bare. Jeg tænker, man. Sådan her. Skumfidus eller kys? Det er Chris. Skumfidus. Hvad så? Okay. Den bliver lang. Ja, hvem roder mest, det gør jeg. Ja. Hvem synger bedst, det gør jeg. Hvem bedst skal vaske bøvser? Det er jeg. Meget feminin. Okay. Nej, meget ufeminin, eller hvad Ja. fuck jeg siger. Så er det faktisk ikke flere spørgsmål. Ja. Og ja, tak fordi I så med, og ja, jeg har slettet min lillebror, fordi den blev for skør. Ja. Og ja, og tak fordi I liker, og så videre. Og tak for alle de gode spørgsmål. Det var virkelig, virkelig sjovt at lave, eller svare på. Så vi ses i min næste video, og vi håber, at Emma kan komme med. Ja. Ja, okay, vi ses. Hej.